Daniel, jeg ved alt om dig. Jeg ved, du bor på Nørrebro, og du er 23 år, og du er ved at uddanne dig til multimediedesigner på KEA. Det passer ikke. Jeg er 22. Ikke flere juleleje. Jeg ved, du kender Niklas, og jeg ved, du også har stiftet bekendtskab med Julian og Magnus. Så hvor er de nu? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke for helvede. Lige nu, der har du to valg. Enten så fortæller du mig, hvor de er, eller også så får du det. Julian, han er... Ja, han er businessman. Han vil bare være rig og score damer. Køre i store biler. Og Magnus, han koder. Altså... Jeg ved det ikke. Niklas, han er bare skuespilleren. Jeg ved det ikke, for helvede. Men jeg ved, du er Martin. Du elsker at løbe. Du elsker design og... Det var en skam. Jeg kunne ellers så godt lide dig.